Færdighæk i bøg er en rigtig god løsning. Den er klippet i højden, den højde man ønsker sluthøjden på sin bøghæk skal være. Den er tæt forgrenet med masser af gren hele vejen til bunden, så man har en tæt og flot hæk. Man skal dog lige beregne et vækstår, før at grenene de vokser sammen og tæt, altså hækken bliver helt tæt. Den fås i forskellige højder, her som 150 cm, 180 cm og 2 meters højde. Og for bøg er det en god idé at købe den højde, man ønsker hækken den skal være i sidste ende. Så et flot og godt og hurtigt resultat, så er det færdig hæk i bøg. Plantes med træ per løbende meter. Og noget af det, der er vigtigt, når man planter bøg, det er, at man lader sækkelæret sit på klumpen. Det eneste, man skal gøre, når de er plantet, det er at lige skære knuden op, når planten står nede i randen, så hele klumpen og rørene ikke bliver splittet ad.